frikadeller oppe i. Ja, det er sådan lidt syrlig smag. Sådan er det jo med Hvad er det for et fællesskab, der dannes hernede, sådan, når man samles omkring mad? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Jeg kender ikke nogen af dem, jeg sidder og spiser her med, på forhånd. Så det er rigtig hyggeligt at sidde og snakke med de mennesker, som har været med rundt på en lille vandring her og finde nogle madvarer, som vi så har lavet mad sammen med, eller lavet mad af. Og så spiser det sammen og sidder og snakker om forskellige måder at lave mad på i forskellige lande. Det er godt at samles omkring mad, fordi man sidder, og man skal ligesom sidde ned et stykke tid, og vi kan godt lide, at tingene de smager godt. Og når man så sidder ned, og man spiser noget, der smager godt, og man sidder sammen med andre mennesker, så får man lyst til at snakke også. Og så kommer der et rigtig hyggeligt fællesskab, og folk kommer, fordi de gerne vil sidde ned sammen med andre. Jeg får det ud af fællesskabet hernede, at jeg tænker, at det vil jeg da gøre en anden gang. Det er hyggeligt, og hvis jeg møder en af personer, som også er med her, vil sige hej og stoppe op og sige, måske det var en hyggelig dag, vi havde.